Hvis du har svært ved at få tegningerne her til at virke på den elektroniske tavle, altså at pennen ikke tegner det samme sted, som du har sat den, så kan det have forskellige forklaringer. For det første er det en god idé at have indstillet sin skærmopløsning til 1280x800. Så det er, efter hvad jeg har fået at vide, det er den størrelse, som vores elektroniske tavler kan klare. Så det indstiller du ved at for eksempel gå ud på skrivebordet og højreklikke og vælge skærmopløsning. Du kan også komme derind via kontrolpanelet, men det her gør jeg altså. Så det er den her opløsning, der kan man vælge rigtig meget forskelligt, og vi kan se, der anbefales en høj opløsning. Men projektorerne, som vi bruger til de elektroniske tavler, de kan altså ikke vise så stort et område. Så 1280x800 er det maksimale, de kan tage. Så det har jeg sat den til. Og trykker OK. Så vil den spørge, om den skal beholde ændringen, og det vil jeg så svare ja til. Udover det, så kan du risikere, at du skal kalibrere den her elektroniske pen. Og det foregår hernede i højre hjørne. Der er et lille symbol her, der viser en pen og en tavle. Og hvis du klikker på det, så vil der komme en mulighed, der hedder kalibrering. Normal, tror jeg den hedder. Og den plejer jeg at vælge. Jeg kan ikke vise muligheden her, fordi jeg ikke er tilsluttet en elektronisk tavle. Men der kommer så nogle punkter op på tavlen, som man skal trykke på. Trykker du forkert bare én gang, så er det forfra med den her kalibrering. Men jeg har timet den, og det tager altså kun, jeg tror det er et halvt minut, det tager at lave kalibreringen. Men det kan føles som lang tid, når der er 30 elever, der stiger på en.